Først og fremmest velkommen til FC Roskilde. Jo, tak. Hvorfor har du valgt at fortsætte karrieren lige netop her i Roskilde det næste halve år? Det er gjort, fordi jeg ser frem til at forhåbentlig at få nogle seniorkampe, hvilket er noget, jeg trænger til. At spille en masse ungdomsfodbold. Men for at kunne begå mig på Superliga-niveau, så føler jeg, at det er vigtigt, at jeg får de her seniorkampe. Og det synes jeg, Roskilde er en god mulighed for mig. Og du blev lejet ud her det næste halve år. Hvordan kan det være, at aftalen kun løber ind til vinter? Jeg tror det er, fordi jeg har et år tilbage i min aftale oppe i Nordsjælland. Så det vil være sådan lidt at blive udlejet helt år. Jeg tror lidt, det er min aftale i Nordsjælland, der er grund til det. Men jeg har et år tilbage der, og så vil det give bedst mening af, at jeg bliver udlejet her et halvt år. Og som du selv siger, så kommer du fra Nordsjælland. Hvad kan du ellers fortælle om dig selv rent spillemæssigt? Jeg er en kantspiller. En spiller med lavt tyngdepunkt, med speed. Så kan jeg godt lide at gå ind i banen, afslutte derfra af venstrebenet. Det er ligesom sådan det. Det er nok speed og udfordring, jeg kan bidrage med. Og du kommer ind på det her Roskilde-hold, som har gjort det rigtig godt i den seneste sæson og er rykket op i første division. Hvad tror du kan tilføre rent spillemæssigt på det her hold, udover afslutninger og en masse speed? Jeg håber at kunne være med i den afgørende fase, det vil sige i form af assist, oplæg på den konto. Og så håber jeg på at kunne tilføre nogle idéer måske også til offensiv. Det er det, jeg håber på i hvert fald. Og hvilke andre forventninger har du ellers til dit halve år her i Roskilde? Jeg håber da på, at det bliver et halvt år, hvor vi vinder en masse kampe, og jeg udvikler mig, og holdet udvikler sig. Jeg håber på, at Roskilde kan give mig noget, og jeg kan give Roskilde noget. Og du har valgt at spille i nummer 13 her det næste halve år. Er der en speciel grund til, at det lige netop blev nummer 13? Tilbage i min Brøndby-tid, der spillede jeg en sæson i nummer 13, to sæsoner i nummer 13, hvor det gik meget godt, så det er nok derfor. Og du kom til Roskilde her i transfervinduets sidste timer. Var det planlagt, at du skulle lejes ud? Det var noget, vi havde snakket om. Jeg snakkede med træneren og sportsdirektøren oppe i Nordsjælland omkring det en uges tid før. Så det var egentlig aftalt.